Hallo alle sammen. Og hjertelig velkommen til vores kanal. Hallo alle sammen. Og hjertelig velkommen til vores kanal. Jeg er Manu. Jeg hedder Amalie. Og jeg er Martha. Og sammen er vi Mulle x Malle x Martini. Og i dag skal vi lave en yoga challenge, fordi min mor har lige været ude og købe en ny yogamåtte, som ligger lige hernede på gulvet. I kan ikke se den nu, men det kommer jeg til, når vi går i gang. Og vi vil bare gå i gang nu. Ja, og der kommer sådan, jeg ved ikke om vi sætter et billede op på skærmen. Det ved jeg ikke, det finder vi lige ud af. Men det tror jeg, der gør, ikke? Så yes, lad os bare komme i gang. Den første, vi skal lave, det er den her. Og Malu er lige ude for døren, fordi at, vi fik lige grinefilm lige før, på grund af at Malu sad sådan. Ikke også? Og så... ja. Så den første, vi skal lave, ja, det er den her. Lad os bare komme i gang. Egentlig, jeg falder bagover det. I ved godt, nej, no. 1, 2, 3. Den er godkendt. Og den næste, vi skal lave, det er den her. Hvor vil du være henne? Men du skal sidde ned. Nej, det skal du. Jeg skal sidde ned. Okay, Au. 1, 2, 3 nu. Eller prøv at starte med at sidde der, så stille der. Og så kommer den ene. Og den anden. Så den er godkendt. Okay. Den næste, vi skal lave, det er det. Hvordan var det? Du skal stå sådan. Så er det sådan i væggen. Nej, du skal stå anden vej. Ja. Og så... så virker det. Det var ikke sådan. Var det ikke? Nej. Det var omvendt, hvad du skulle gøre. Skal vi have hovederne sammen? Ja. Okay. Ups. Okay. Okay. Hej. Må lige sådan undskylde, hvis sådan kameraet lige sådan har rykket sig lidt, ikke? Fordi at... Ja, kameraet ventede lige. Så Den næste, vi skal lave, det er den her. så lad os så gå i gang. Super. Du er skide, hvad var den for en? Var det bare flymusik? Amalie, du skal godkende. Ja. Ja. Det er Yeah! Okay. Kom så! Go! Okay, så den sidste vi skal lave, det er den her. Yes, så lad os bare prøve. Du skal sveje med ryggen, tror jeg. Svej, også i benene. Svej i benene, sådan der. Er det godt? Tag hovedet nedad. Er det Ja, godkendt? det er godkendt. Det var så alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide den, så må I gerne like. Kommenter og abonner. Så vi ses. Hej. Men nu skal jeg gå ind i mit hus. Det er så mange stearinlys til. Kan vi overveje det her? Ej, Ej, Det lugter altså ikke særlig godt, det der duftlys. Den der, er du syg i hovedet, eller hvad? Det kan jo sgu da godt. Klar. Den næste, vi skal... Fik du filmet det der? Ja. Jeg fik filmet, da du faldt, men jeg fik ikke filmet det gang. Sådan. Ja, man kunne jo høre det. Hvad? Jeg kunne jo høre det. Ja, men jeg fik filmet dem sådan. Og det kom nu